Jamen, velkommen til. Vi fortsætter egentlig, hvor vi sådan cirka slap, kan man godt sige lidt, sidste gang. Altså ned ad den her vej, hvor vi kigger på rekruttering af de højt begavede medarbejdere. Hvorfor og hvordan, og er der noget, man skal være særligt opmærksom på? Nu fandt vi ud af i vores sidste webinar, vi afholdt om emnet, at de her højt begavede mennesker er en relativt heterogen og broget flok. Så der er det er ikke bare lige at sige, at vi skal bruge nogen, eller vi skal ikke bruge nogen. Det er et specifikt spørgsmål, man bliver nødt til at adressere. Og det vil vi sådan set prøve at gøre her. Så Pia, vil du tage os igennem dagsordenen? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Det vi kommer ind på i dag, det er, vi starter lige op med det her med, hvad er det nu, der er så særligt med det her med høj intelligens. Og derefter så bevæger vi os over i at tale omkring, hvordan er den her relation mellem høj intelligens og erfaring. Hvad hvis man gerne vil bruge IQ-test i sin rekruttering? Hvordan er forholdet mellem høj intelligens og talenter eller personlighed, eller hvad man vælger at kalde det? Og hvordan finder man så de her højt begavede kandidater? Så som sagt, så vil vi starte med lige at kaste os ud i at tale om, hvad er det så, der er helt særligt ved de her højt begavede personer. Og jeg har taget et citat med, som dem, der var her i mandags, har set før, men det kan simpelthen ikke vises nok gange. Det kan i hvert fald ikke vises for mange gange. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at vi starter der i dag. Og jeg læser det lige op også, så vi alle sammen er helt skarpe på, kan man sige, hvad er det, vi taler om, når vi taler om høj intelligens. Intelligens er en meget generel mental evne, som blandt andet involverer evnen til at ræsonnere, planlægge, løse problemer, tænke abstrakt, forstå komplekse idéer, lære hurtigt og lære af sine erfaringer. Så hvis man har en høj intelligens, så er det de her ting, man er virkelig god til. Det vi kan se, det er, at der står ingenting omkring matematik eller naturvidenskab. Og det er jo simpelthen, fordi det ikke er det, intelligens handler om. Intelligens er simpelthen en meget mere generel evne, som man kan bruge til at blive god til matematik og naturvidenskab. Men man kan også bruge den til at blive god til alt muligt andet. Det, der heller ikke står her, er, at man kan være intelligent på forskellige måder, eller at der findes forskellige former for intelligens. Og det er simpelthen igen på grund af den her, kan man sige, helt generelle definition af intelligens, der gør, at det er meget mere grundlæggende end at være god på forskellige måder. Men selve det at have en høj intelligens kan gøre, at man kan have nogle meget stærke færdigheder, som kan gå i mange forskellige retninger. Det, der heller ikke står her, det er, at man kan styrke sin intelligens ved at træne den. Og det er simpelthen fordi, det kan man ikke. Intelligens er medfødt. Intelligens er simpelthen afhængig af, hvordan ens hjerne ser ud. Og det kunne jeg godt tænke mig at lige prøve at give et billede på, så vi lige kan prøve at tale om intelligens fra en lidt anden vinkel, end vi gjorde sidste gang vi mødtes. Hvis man prøver at bruge billedet her, som er et kort, det er tilfældigvis Orlando, det kunne være et hvilket som helst kort. Hvis man prøver at illustrere hjernen ligesom med et kort, så kan man se, at der er rigtig mange forbindelser i en hjerne. Der er forbindelser, der går på kryds og tværs. Der er store, tykke forbindelser. Der er mindre, mere snirklede forbindelser. Det er simpelthen sådan ens hjerne, eller i hvert fald et billede på, hvordan vores hjerne ser ud, og hvordan hjernen ser ud hos størstedelen af befolkningen. Men hvis man så prøver at dykke ned og se, er der så noget særligt her for personer med en høj intelligens, så prøver vi lige at se det næste billede, hvor vi oppe i venstre hjørne, der kan vi se det billede, vi så lige før. Og her på det store billede, kan vi se præcis det samme udsnit af kortet, som vi så før, og som vi ser oppe i venstre hjørne. Men nu kan vi se, at der er langt flere forbindelser. Der er mange flere små snirklede veje, man kan tage. Der er også mange store veje. Og det handler om, det er, at jo flere forbindelser man har, jo flere stærke forbindelser man har, jo hurtigere kan informationer flytte sig fra en ende af hjernen til en anden. Jo mere komplekse ting kan man opfatte, jo flere nuancer kan man opfatte, jo flere små afveje eller smutveje kan man komme på i sit arbejde eller i sin tilgang med sit arbejde. Det vil sige, hvis man har en høj intelligens og dermed har en hjerne, der ligner det her kort, i hvert fald billedligt sagt, så er man bare hurtigere til at lære. Man kan opsamle mange flere informationer på sin vej. Man har mange flere mulige veje at gå. Hvis man nu forestiller sig, at vi har en trafikprop,
og vi har en trafikprop et eller andet sted her midt i Orlando, så med den hjerne, der er oppe i det øverste venstre hjørne, der vil det nogle gange kræve ret meget at komme udenom den her problemstilling, kan vi jo kalde den, at det er. Altså, så den her særlige udfordrende problemstilling, hvordan skal vi lige komme udenom den? Men med den højt begavede hjerne, der er så mange andre måder, så mange andre tilgange, så mange andre redskaber, man kan gribe til. Så ofte har man mulighed for at kompensere, eller for ligesom at få løst de her svære problemstillinger, der opstår på vejen. Man ser også mange flere nuancer. Man opsamler flere informationer, man ser flere nuancer, som jo også gør, at man kan have mange flere perspektiver, eller forstå mange flere perspektiver på forskellige sager. Og som sagt, den her med, at man har mange muligheder for at komme fra A til B. Det betyder også, at personer, som har en høj intelligens, de vil ofte være kede af at være i et job, hvor de sådan meget stringent får fortalt præcis, hvordan de skal komme frem til deres løsninger. Hvis man forestiller sig, at en person, der har kortet, vi ser oppe i venstre hjørne, skal fastlægge processer, måder at arbejde på for en person, der har det store kort som sin hjerne, så vil man som den højt intelligente person godt kunne føle sig bundet ret meget, fordi man kan se så mange andre måder, man også kunne gøre tingene. Man måske kunne gøre dem enten bedre eller hurtigere. Så det kan man sige er en af forskellene, det er, at det kan være rigtig rart som højt intelligent medarbejder, at man ikke bliver bundet alt for meget på præcis, hvordan opgaver løses. Så har vi hjernen, den er også plastisk. Det var der også nogen, der nævnte sidste gang vi mødtes, men hjernen er plastisk, og hvad betyder det så? Det betyder, at der er nogle veje, der bliver brugt mere end andre, og det betyder, at de veje, man bruger, det er de veje, der bliver vedligeholdt, det er de veje, der bliver styrket, hvor der kan være andre veje eller andre dele af kortet, og man så må sige andre dele af byen, som man ikke bruger så meget. Det er jo derfor, at selv som Leo startede med at sige, selvom man har en høj intelligens, er man jo ikke ens med alle andre, der også har en høj intelligens. Så det kan godt være billedligt talt, vi siger, at hjernen ser ud på den her måde, men der kan jo være forskellige dele af byen, man færdes mest, om man så må sige, forskellige faglige områder, man ligesom mest beskæftiger sig med. Og det vil så være der, hvor ens faglige kapacitet bliver styrket, hvor der vil være andre steder, man ikke anvender så meget, og dermed ikke rigtig bruger, kan man sige, sin hjerne. Der vil hjernen udvikle sig. De dele af hjernen, man bruger, det er dem, der ligesom bliver styrket, hvorimod andre dele af hjernen, de ligger sådan lidt mere stille hen, kan man sige. Og det er jo noget af det her, der også er vigtigt i de opmærksomheder, man har, når man rekrutterer. Hvis du prøver at skifte Leo til det næste. Man siger, at en person har en læringskurve, der svarer til, at man cirka, når man starter i et job, så efter 5 år, så er man ret godt inde i jobbet. Så man har ligesom den her læringskurve, der går i cirka 5 år, hvorefter den flader ud. Det vil sige, at en person, når man ansætter en person, der har 5 års erfaring, så vil man typisk få en person ind, som er god til sit fag, og som nu skal til at fokusere på at lære en ny virksomhed at kende, lære en ny kultur at kende, lære en ny kundegruppe, et nyt produkt at kende. Men det vil ofte være der, de lægger deres energi. Men det vi også ved, det er, at personer med en høj intelligens, de har en meget stejlere læringskurve. Og det betyder, at en person med høj intelligens simpelthen hurtigere bliver hjemmevandt i jobbet. Kan man sige. Så den kurve vil for det første hurtigere stige, og kan man sige over tid, eller hvis man måler på tid, så vil den også hurtigere flade ud. Her har jeg lavet et billede, hvor de flader ud på samme kompleksitetsniveau, kan man sige. Faktisk burde kurven for den højt begavede medarbejder gå højere op, fordi den højt begavede person ser flere nuancer og har mulighed for at lære mere komplekst stof. Men i de fleste virksomheder, i de fleste jobs, der er også et eller andet loft på, hvor komplekst man behøver at kunne gå til opgaverne, eller hvor meget man behøver at stige. Medmindre man arbejder med forskning eller et meget, meget specialiseret område, hvor det godt kan være en fordel at kunne komme endnu højere op i sin læringskurve. Så er der jo noget med, hvad det der sker, når læringskurven flader ud. Hvis vi prøver at tænke på vejnettet, så er der nogen, så kan man forestille sig, at en person har kørt gennem det her vejnet i Orlando på mange forskellige måder over tid, har fundet det her. Det er den gode måde at køre på, det er den mest effektive måde. Der kommer jeg omkring det, jeg skal, og jeg kommer hurtigt derhen, hvor jeg skal levere mit resultat. Det kan man sige, at
almindelige medarbejder vil gøre efter 5 år, det vil den højt begavede medarbejder så teoretisk set gøre, i hvert fald nogle år tidligere. Hvad er det så, der sker? Hvis vi tænker på kortene igen, så kunne man i hvert fald godt forestille sig, at den, altså, som folk er flest, havde sagt, den medarbejder ligesom også er meget glad, når man har fundet sin rette vej. Også fordi det kræver ret meget at afvige fra den vej, fordi man ikke har et lige så finmasket vejnet. Hvorimod den højt begavede medarbejder har det her finmaskede vejnet, så personen vil typisk blive ved med indimellem lige at justere lidt og lige tage en lille smutvej af den ene vej, eller ind i en lille spændende sidegade, og hele tiden få nye nuancer og informationer med ind i sit job. Men omvendt kommer personen jo også hurtigere til det tidspunkt, hvor læringskurven bare ikke er lige så stejl længere. Så man kan også risikere, at det bliver så her medarbejderen måske tænker, nu har jeg brug for nogle nye udfordringer. Og det kan der jo ske 2 ting ved. Enten kan man få til nye udfordringer, hvor man er i sit job, eller man kan søge videre. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg fik det hele med her, så er jeg sikker på. Ja, og jeg vender tilbage til det. Jeg tænker faktisk lige, vi hører, at Leo han vil lige tage den videre herfra, så vender jeg lige tilbage til det senere. Det er faktisk en af de gode pointer med det her, lad os kalde det erfaringskurve her, eller læringskurve. Og det er lidt det samme, vi ser, hvis man tilrettelægger arbejde efter folks talenter, at man har simpelthen nogle tilbøjeligheder, som gør, at man nemmere kommer up to speed hurtigere. Og så synes jeg faktisk, der er en ret spændende point i det, du siger, Pia, med, at nu flader den ud her, og det vil den jo gøre i de fleste jobs, så frem der sker en eller anden sådan relativt stor forandring. Det kommer vi lidt tilbage til senere, hvordan det hænger sammen med forandringer relativt til IQ. Men vi kommer hurtigt op to speed med høj IQ, og vi kommer altså også hurtigt op til det her plane ud niveau. Og det kan have den ulempe, at man muligvis jo kan komme til at kede sig lidt. Og det kan vi jo så fortsætte lidt ned ad den boldgade lige om lidt. Men du fortsætter bare, Pia. Skal jeg skifte slide? Jamen, du kan i virkeligheden bare tage over nu, fordi nu kommer din del, eller dit slide kommer herefter. Så hvis vi kigger på, det her det er jo sådan et meget klassisk studie fra Schmidt og nogle kollegaer, med hvad der forudser succes i job. Og vi har sådan en erfaring, den ligger i den lavere ende af skalaen, vi har de her GMA eller GCA, afhængig af hvad man vælger at kalde det, IQ-test op i den højere ende af skalaen. Sådan helt isoleret set. Så det jeg synes, der var interessant at pakke lidt yderligere ud i forhold til IQ og performance, det er, nu ved vi jo så, at det generelt er en god predictor for, hvorvidt man præsterer eller ej. Men hvis vi prøver at kigge på, hvad vil sige at præstere? Altså performance kan jo være mange ting. Og man kan også måle sådan succes på mange forskellige måder. Og der bliver det faktisk lidt mere nuanceret, når vi tager det perspektiv på. For kigger vi på det man kalder extrinsic career success, og det er sådan helt grundlæggende, hvor mange penge tjener du? Og også, hvor højt op er du i et hierarki. Altså, hvor meget prestige er der forbundet med dit job. Og det har man lavet meget, meget store studier på. Det her fra Judge og kollegaer fra 10 er nok det største og mest velgennemførte, fordi de har altså data fra 28 års data. Det er fuldstændig vanvittigt store mængder data, de har akkumuleret her. Så de har simpelthen testet folk meget tidligt relativt tidligt i deres liv, så vidt de kan gennemskue, at det i forbindelse med den amerikanske variant af session. Og så I bare kunne følge folk over tid og se, hvor ender de henne i livet. Og det de kan se, det er, at høj IQ medfører, at vi typisk lander i jobs med højere indkomst og også mere prestige. Og så er vi inde på det her med de her career trajectories. Nu havde Pia en fin graf, der viste det her med læringskurven. Men læringskurven her, den kan nærmest overføres en til en, fordi det er faktisk den samme forskel i stigning, vi ser, når vi snakker career trajectories, altså hvor højt op af rangstigen bevæger man sig, hvor hurtigt. Man kalder det Matthew-effekten, og den beskriver, det er Merton, der fandt på navnet tilbage i 60'erne, men Matthew-effekten beskriver vigtigheden af, at man rammer et givet niveau tidligt. At når man rammer et givet niveau tidligt, så kan man accelerere hurtigere derfra videre. Så de her career trajectories, de er også meget stejlere. Altså vi ser folk med høj IQ avancere hurtigere opad igennem, og det er med dermed følges jo så typisk også den højere indkomst.
Så det går simpelthen hurtigere. Sammenlignet med folk, der har lavere IQ. Så kan vi også se, at en af de sådan medvirkende faktorer her er, at folk med høj IQ generelt tog mere uddannelse sådan, og træning, og også sådan naturligt søgte de mere komplekse jobs, og mere komplekse jobs er jo så også typisk forbundet med højere indkomst og mere prestige. Så der er altså en variabel mere i det her, som er uddannet. De kalder det education training. Så de adskiller uddannelse sådan fra formelt, altså træning, som er on the job i det her studie. Og det gav en anden effekt, den går så begge veje, kan man sige lidt her, fordi har man en højere IQ, jamen, så får man så også typisk mere bang for the buck på ens uddannelsestrænings-investeringer, plus at man leverer bedre i job med højere kompleksitet. Så den går sådan lidt begge veje, kan man sige. Så høj IQ medfører nogle ting, som medfører en øget effekt, som gør, at man med høj IQ stiger hurtigere igennem ens karriere. Så det her, det mapper rigtig fint oven på det, Pia lige sagde. At vi alt andet lige med højere IQ vil avancere hurtigere. Og det er altså 28 års data, vi kigger på her, så det er der nok noget om. En anden måde at måle karrieresucces på, er ved at kigge på det, man kalder intrinsic career success. Og det vil sige tilfredshed. Så jobtilfredshed, som vi kender, men det kan man altså også lave for karrieretilfredshed og sådan livstilfredshed, sådan helt generelt set. Og her er billedet faktisk lidt mere nuanceret. Der er det ikke så entydigt, hvordan effekterne af IQ de faktisk ser ud. Hvis vi kigger på jobtilfredshed, så er det lavet et gammelt studie, men det er egentlig meget fint veludført lidt. Så kan vi se, at IQ har en positiv effekt på jobtilfredsheden, fordi at man med høj IQ typisk lander i mere udfordrende jobs. Og mere udfordrende jobs har en tilbøjelighed til at medføre mere jobtilfredshed. Det er simpelthen sjovere at gå på arbejde, når man laver noget, der er mere udfordrende. På den anden side har IQ også en negativ effekt, fordi folk hurtigere keder sig. Og det er lidt tilbage til det, vi snakkede om tidligere, altså som Pia nævnte tidligere, med at man kan godt komme til at føle, at man stagnerer relativt hurtigt med høj IQ. Det gør man så også bare at se hurtigere. Så effekten er både positiv og negativ. Den går sådan set i begge retninger, men af forskellige årsager. Og det vi så kan se, det er, at utilfredsheden aftager, jo mere komplekst jobbet er. Det vil altså sige, at et givet IQ-niveau har et eller andet sådan kompleksitetsmatch med jobbet, hvor vi gerne skulle ind og ramme. Er det for lavt, altså kompleksiteten i jobbet, jamen så kommer vi simpelthen til at kede os. Og det kommer du lidt tilbage til, Pia, når du snakker om det her med erfaringer og CV'er i særdeleshed. Så der er noget her, der er værd at tage med. Så jobtilfredshed, jamen det er faktisk ikke nær så entydigt et billede. Så det er ikke fordi, at man har det bedre i sit job, nødvendigvis fordi man har høj IQ. Det kan man altså ikke helt sige. Der er sådan noget som talenter, væsentligt vigtigere, fordi det er et spørgsmål om at matche. Så hvis man har nogle talenter, der matcher med jobbet, jamen så er det faktisk en bedre matcheparameter. IQ sætter en barre for, hvad man kan håndtere af kompleksitet. Og hvis vi så kigger på karrieretilfredshed, så bliver billedet igen sådan lidt broget, for der er ikke nogen sådan super god sammenhæng i det her mellem karrieretilfredshed og IQ. Men det skyldes, at de i det her studie her klumper grupperne sammen. Så de klumper teamarbejder med ledere. Og det er så i gennemsnitligt set er der ikke en stor effekt, men for ledere er der faktisk en positiv sammenhæng. Det vil altså sige, at ledere generelt set med høj IQ oplever mere til karrieretilfredshed. For teamansatte går det den modsatte retning. Igen, der er noget her, der tyder på, at kompleksiteten i jobbet er relativt vigtig. Altså en højere IQ giver en negativ karrieretilfredshed for teamansatte. Og så kan vi så tage vi kalder de helt store briller på og kigge på livstilfredshed. Og det har vi gjort i det her studie fra GAO. Og livstilfredshed, og det de har gjort, er, at de har simpelthen interviewet en gruppe pænt gamle mennesker, de er cirka 80 i gennemsnit, fået dem til at, og med høj IQ, og så har vi fået dem til at reflektere over, også med lav IQ, og så fået dem til at reflektere over deres liv, sådan
livstilfredshed. Er du tilfreds med, hvad du har nået i tilværelsen? Du er altså ikke associeret med mere tilfredshed i livet som sådan. Så igen, det kan være mange forskellige ting, det her tilfredshedsbegreb. Der er mange facetter i det. Og det er altså ikke fordi, at man med høj IQ har sikret sig et tilfredshed i livet som helhed. Der er alle mulige andre parametre på spil, selv sagt. Godt. Så skal vi kigge lidt på performance i en sådan lidt mere snæver kontekst. Og det kan vi kigge på i forhold til, hvordan vi træffer beslutninger. Beslutninger IQ og performance, det er faktisk et kæmpestort emne, når man begynder at pakke det ud. Fordi performance på hvilke parametre og hvorhen i organisationen og alt muligt andet. Det vi kigger på her er skiftende omstændigheder. Og igen, skiftende omstændigheder findes på rigtig mange niveauer. Det kan være på markedsniveau, på virksomhedsniveau, afdelingsniveau og på opgaveniveau. Bare for at illustrere det. Det studie, som Lepine her laver, de kigger altså på opgaveniveau. Så vi sidder og løser en opgave. Nu kommer der en skruebold ind fra venstre. Hvad gør vi? Og det de kigger på, det er beslutningerne. Altså de beslutninger, man træffer, er de bedre eller dårligere. Så vi ved, at individer med høj IQ generelt træffer bedre beslutninger. Så før det er sådan et stort eksperiment, de laver. Så det der sker, er, at de sidder og løser nogle opgaver i både individuelle og i grupper. Og dem med høj IQ, de træffer sådan generelt set i udgangspunktet bedre beslutninger. Så smider de en skruebold ind, og så skal man, altså det vil sige, de forårsager en forandring. Og det der sker er, at så bliver effekten af det høje IQ, det er faktisk endnu mere udtalt. Det vil sige, at dem med høj IQ, de træffer nu markant bedre beslutninger. Det er selvfølgelig også andre parametre, der kan gå ind og have en effekt på. For eksempel det der i Big Five hedder openness to experience, eller åbenhed på dansk, gør det generelt også godt under skiftende omstændigheder. Oversat til talentsprog, så vil man sige sådan noget som fleksibel, gør det ret godt. Sådan noget som lærerne gør det generelt ret godt. Så der er også, man kan sige, der er nogle andre ting, der kan gøre sig gældende end IQ, men IQ er altså også vigtigt. Og så er der en sjov effekt, når vi kigger på samvittighedsfuldhed, som også er en Big Five måleparameter. Fordi det kan have både en positiv og en negativ effekt, faktisk ved en højere score på det, der hedder dependability under samvittighedsfuldhed, have en negativ effekt. Man træffer det dårligere beslutninger, når der sker de her uforudsete forandringer. Og den er svær sådan lige at oversætte til talenter, men det er noget i retningen af sådan noget disciplineret, for eksempel. Nogle af de talenter, som håndterer usikkerhed og uforudsigelighed relativt dårligere. Så det her, det er egentlig ret interessant. Vi kan altså sige, at folk med høj IQ og tilsvarende folk med omstillingsparate talenter håndterer simpelthen skiftende omstændigheder bedre. Træffer bedre beslutninger, når der sker uforudsete ting. Lepine gik lidt solo i et senere studie, hvor han kiggede på teamet i stedet for. Det er sådan set lidt, jeg tror det er de samme data, han bruger. Det samme overordnet eksperiment, han bruger. Og det vi kan se her er, at højere gennemsnits-IQ for teamet, altså hvis vi tager teamet som helhed, jamen så giver det også bedre beslutninger under forandring. Og vi får igen de samme parametre i spil her med åbenhed. Så gennemsnitlig højere åbenhed giver også gennemsnitligt bedre resultater eller beslutninger. Og gennemsnitlig højere achievement-delen af samvittighedsfuldhed, det vil være en målrettet problemløser i talentsprog, jamen det giver også bedre beslutninger, mens en lavere dependability faktisk også gør det. Så der har vi jo en ulempe ved at bruge en ting, som man gør i Big Five, med at have, jamen vi har samvittighedsfuldhed, jamen samvittighedsfuldhed, når vi inddeler den i to, jamen så peger den faktisk i vidt forskellige retninger. Der er noget af det, der er godt, noget af det, der er skidt. Så derfor er det vigtigt at få nuancerne med i det her. Så vi kan sige, at der er noget med beslutningstagning under forandring. Det fungerer bedre med høj IQ og med nogle særlige talenter. Vi ved også, og det er sådan en ting, vi også lidt kommer omkring sidst i forhold til vores myter, Pia, med at
høj IQ, altså noget med, at de skal kunne, at det kræver forudsigelighed, det kræver og så videre, de her ting, men det passer jo helt grundlæggende set ikke, kan vi se her. Høj IQ er en fordel under uforudsigelighed. Man har også en tanke om, at høj IQ, jamen det må være noget med, at så skal det køre sådan snorlige, og man tænker ikke for meget ud af boksen, men det passer heller ikke, fordi høj IQ er også en rigtig fin predictor for kreativ performance, altså nytænkning. Så er vi lidt tilbage at røre ved nogle af de myter, vi havde fra tidligere. Og som Pia lige sagde, helt grundlæggende set, så er IQ, at man lærer hurtigere. Det er Schmidt, der har en rigtig fin artikel her fra 2002. Hvis man skal læse et review i menneskesprogsformat, så vil jeg foreslå, at man læser den. Det kan være, at vi kan dele den på et eller andet format efterfølgende. I hvert fald bare tage fat, hvis I vil have den. Jeg har den nemlig liggende. Den ligger bag en eller anden betalingsmål på et eller andet forlag, men det skal ikke være nogen forhindring. Sidst men ikke mindst, så er højere IQ faktisk også forbundet med, altså negativt forbundet med det, der hedder counterproductive work behaviors. Altså om man laver ballade på arbejde i den ene eller anden forstand. Altså laver ulovligheder. Så der er mange fordele, kan man sige, ved høj IQ. Og det her Dilshot-studie, de kigger på politibetjente. Så der er sådan en rimelig nøje record med, om de opfører sig ordentligt eller ej. Hvis vi tager og smider talenterne ind i mixet, jamen lige for at genbesøge talenterne, hvad er det, vi ved om dem? Jamen, talenter er de her kognitions-, adfærds- og følelsesmæssige mønstre, man kan bruge til noget. Mere talent, mere båndbringende. Så for at vende tilbage til den glimrende metafor, som Niklas anvendte sidst. Jamen, IQ, hvor mange hestekræfter har motoren? Talent, hvad er det for en bil? Er det en Formel 1 racerbil, eller er det en NASCAR-bil? Er det en bil, der kører i ørkenen? Der er ret stor forskel på de biler, men IQ siger noget om motorkapaciteten på tværs af talenter. Så den går altså bredere ud, den går på tværs. Og det her det er den måde, vi inddeler det på i Talents Unlimited, så vi har nogle toptalenter, hvor vi har større potentiale. Egentlig meget lige det Pia lige forklarede med, at båndbredden er simpelthen større. Det er jo også sjovt at gå på arbejde, når man arbejder der, man udvikler sig hurtigere. Bundtalenterne nede i bunden, dem vil vi meget gerne lave så lidt af som muligt. Og midten, det er sådan lidt det der whatever. Og hvis vi så prøver at sætte det her lidt sammen, så kan vi sige, at vi ved jo, at individer med høj IQ scorer signifikant højere på i hvert fald 2 talenter. Lærerne og researchen, det fik vi etableret sidst. Så de her 2 nørdetalenter, kan vi kalde det. Så der er nok noget med, at højere IQ har også et gennemsnitligt højere, lad os kalde det læringsdrive, men altså også en gennemsnitlig højere læringsevne. Så det er mere høj IQ vil gennemsnitligt set i hvert fald være mere læringstilbøjelig. Og her kommer nuancerne, fordi indtil nu kan det godt lyde lidt som om, at IQ er lidt af en sådan en omnipotent superkraft. Og det behøver det som sådan ikke at være. Det skal jo bruges, og man kan jo altså også godt være høj lærerne og have en almindelig IQ. Ligeså vel som man kan være høj IQ med et lavt lærerne. Så effekterne kan godt være lidt modsatrettet, så hvis man har en høj IQ med et lavt lærerne, så er man mindre nysgerrig. Man har nemt ved at tilegne sig ny viden, men det er simpelthen ikke rigtigt det, der driver en. Modsat kan man godt være meget drevet af at lære nye ting og have en relativt almindelig IQ. Så vil man altså også tilegne sig ny viden. Måske lidt langsommere, men man vil stadig nå at tilegne sig noget ny viden på den måde. Og så er der mange veje til at tilegne sig ny viden på jobbet. For eksempel kan man snakke om sådan noget som, jamen, er du emotionelt begavet, er du relationelt begavet, jamen, så kan du etablere et netværk, så har du en mentor, så kan du lære nogle ting af den vej. Så der er mange måder at tilegne sig ny viden på jobbet, ud over IQ. Men IQ på tværs af det hele, vil altså gøre, at man gør det hurtigere. Det samme gælder også noget som hårdt arbejde, det er jo også en ting. Man kan godt være mere eller mindre hårdt arbejdende, uafhængig af sin IQ. Nu havde vi godt, der var lidt en tendens til, at vi var sådan overvejende ansvarlige i vores stikprøve, vi havde fra sidst. Men man kan også godt
med en normal IQ tonse sig et stykke hen ad vejen. Men man makser ud på et eller andet tidspunkt. Der er en eller anden barriere, hvor man kan sige, jamen, så kan motoren simpelthen ikke, den kan ikke køre hurtigere. Der er ikke flere hestekræfter at gøre med. Så hvis vi skal sætte det op, jamen så IQ sætter nogle rammer. Der er simpelthen et givet max for, hvor hurtigt den her motor den kan køre, så talenter de tilføjer nogle specifikke nuancer inden for de her rammer. Så hvor specifikt er det, at den her høje IQ, den skal bringes i spil? Og som vi snakkede om sidst, så er det jo altså ikke nødvendigvis på tal. Det er heller ikke nødvendigvis på sådan inden for ingeniørverden eller fysik eller sådan nogle ting. Det kan komme til udtryk rigtig mange forskellige steder. Så kig på kombinationen af IQ og talenter. Men når det så er sagt, så hvis time to perform er vigtigt, altså hvis det er rasende vigtigt, hvor hurtigt en nyansat kommer op to speed, så er IQ utrolig vigtigt. Fordi man vil simpelthen processere den information markant hurtigere, med hurtigere komme op to speed. Så hvis det er vigtigt, jamen så skal man nok ind og sortere på det. Det samme gælder, hvis jobbet er præget af høj kompleksitet og uforudsigelighed. Det vil det blive så. Jamen generelt vil høj IQ håndtere uforudsigelighed bedre. Man kan selvfølgelig godt være høj IQ og meget anti-omstillingsparat. Jeg ved ikke, hvad det modsatte af omstillingsparat er. Men det kan man jo også godt være. Og så er det klart, så vil effekterne, de vil flade lidt ud. Så hvis man tager højde for begge dele, jamen, så er man altså noget rigtig langt i sin proces. Og så er der en sidste vigtig ting i forhold til rekruttering og talenter og IQ. Hverken talenter eller IQ er biased. Og når hverken talenter eller IQ er biased, så er det virkelig, virkelig vigtigt, fordi din IQ hænger sammen med din jobperformance, og det gør den fuldstændig desuagtet din farve, dit køn og alt muligt andet. Så IQ er en unbiased predictor for succes på arbejde, eller for performance på arbejde. Det vil altså sige, at vi tester IQ, og vi tester talenter så hurtigt og så tidligt i en rekrutteringsproces som muligt, så ved vi, at vi ikke kommer til at biase vores beslutningstagning, fordi vi simpelthen eliminerer biaset helt, så vidt muligt i hvert fald. Så frem vi anonymiserer navnene på testtagere, så vil det sige, at det er jo en nødvendighed, altså vil vi være farvet af navnet. Men modsat alle mulige andre ting, som vi gør i rekrutteringsprocesser, så er de her målinger, de er ikke biased. Altså din talent og din IQ er fløjtende ligeglad med, hvordan du ser ud, hvor høj du er, og alt muligt andet. Og det synes jeg er en af de væsentligste årsager til, at man skal begynde at tage de her data meget mere alvorlige i rekrutteringssammenhæng. Så, Pia. Ja, for det der er jo så vigtigt. Eller vil du lige sige noget mere, Leo? Fyr løs, Pia. Ja, okay, godt. Ja, så det der er vigtigt, hvis vi gerne vil teste for høj intelligens, det er så, at vi faktisk tester for det, vi tror, vi tester. At vi vælger den rette IQ-test. Vi var kort inde på det sidst. Jeg vil lige prøve at sige lidt mere omkring, at der er mange af jer, der arbejder med rekruttering, som er rigtig glade for de her IQ-test, der både har en figurdel, der har en verbal del, og der har en numerisk del. Hvis man ønsker at teste for intelligens, renset for tillærte færdigheder, så er det simpelthen figurtesten, man skal bruge. Og det vil jeg lige prøve at vise jer et eksempel på. Nu fik vi ikke dykket så meget ned i det sidste, så derfor synes jeg lige, at jeg vil prøve at give jer et eksempel på, hvorfor for eksempel den her verbale test ikke er god til at teste for intelligens. Hvis du lige trykker, Leo. De her verbale test kan typisk være sådan nogle, hvilket ord passer ikke ind. Vi har her 4 ord, og mange mennesker vil ret hurtigt komme frem til, artiskok passer ikke ind. Vi har 3 frugter. Vi har en grøntsag. Svaret er artiskok. Men den højt begavede hjerne nærmest eksploderer, når den ser det her. Eller i hvert fald bliver den udfordret af, er der nu også kun én løsning? For vi kan jo for eksempel se, der er kun et ord, der ikke starter med A. Der er også et ord, der er længere end de andre. Og der er et ord, der er
ja, der er et sammensat ord. Det er passionsfrugten, vi har her. Så har vi også ananas. Det er det eneste ord, der ikke har et R og et I og et O i sig. Og så har vi også artiskokken, som så er en grøntsag og ikke en frugt. Så det vi tester med den her verbale test, det er, om man kan læse, det er, om man kender forskel på frugter og grøntsager, og det er, om man er rigtig god til at gætte, hvad den, der har lavet testen, har ønsket, at man skal svare. Det vi ikke tester her, det er høj intelligens. Og derfor er det bare så vigtigt. Så kan man selvfølgelig godt sige, at der er nogen, der tænker, men det er måske også lidt vigtigt, at man faktisk kan finde ud af, hvad er der tænkt, hvad er det rette svar her, man ikke overkompleksiterer. Ikke gør det overkomplekst. Og det kan selvfølgelig være rigtigt nok, men så er det måske bare en anden test, man skal bruge. Hvis man ønsker at teste intelligens, så er den verbale, f.eks. den verbale test, bare ikke den bedste at bruge. Det er simpelthen figurtesten, der er god at bruge. Så er der andre ting, der også er vigtigt at være opmærksom på, hvis man vælger at bruge IQ-test i sin rekruttering. Det er, at resultatet af en IQ-test, det er et øjebliksbillede. Den er afhængig af dagsformen. Hvis man sender en IQ-test ud til en medarbejder og siger, at det er vigtigt, at du lige svarer hurtigt på den her, eller hvis medarbejderen selv har virkelig travlt, lige skal presse en IQ-test ind mellem alle mulige andre gøremål, eller lige skal huske at lave sin IQ-test, inden hvor personen i virkeligheden var på vej i seng, og dermed ikke er super oplagt, så vil det have konsekvenser for resultaterne af IQ-testen. Så testsituationen er virkelig vigtig, og det er virkelig vigtigt, at I giver mulighed for, at medarbejderen kan tage testen på et tidspunkt, hvor personen er oplagt og kan sidde uforstyrret under hele testen, og det er vigtigt at gøre opmærksom på, at medarbejderen at kandidaten skal prioritere at gøre det her. Kan man så stole på resultatet, altså en IQ-test, hvis man nu bruger den rette test, og man ligesom har informeret om de her ting, og man kan sidde hjemme og løse den osv. Nej, det kan man ikke. Altså, man kan regne med, at det resultat, der er kommet ud af IQ-testen, vil være kandidatens minimum IQ, om man så må sige. Altså, kandidaten vil som minimum have den IQ, der kommer ud af testen. Men kandidaten kan også have underpræsteret i forhold til, hvad der er personens top præstation. Det, der ikke kan ske, det er, at kandidaten er heldig og får gættet de rigtige svar, eller at kandidaten har øvet sig så meget, at de får et højere resultat, end deres hjerne egentlig er gearet til. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Man kan ikke score højere i en IQ-test, end ens hjerne ligesom er konstrueret til. Men man kan godt score lavere, så det er en vigtig opmærksomhed. Og den sidste vigtige opmærksomhed, det er, hvornår i forløbet man vælger at bruge den her IQ-test. Fordi de fleste i et normalt rekrutteringsforløb vil man ligesom have en proces, hvor man indhenter ansøgning, man indhenter CV'er, man kigger dem igennem, og på et eller andet tidspunkt i processen, så vælger man at tage nogle få kandidater ud til en IQ-test. På det tidspunkt er der bare en rigtig stor risiko for, at man faktisk har frasorteret rigtig mange højt begavede kandidater. Og det vil jeg prøve at fortælle jer lidt mere om, hvordan kan det være, hvis livet lige skifter. For det, der sker, det er, højt begavede kandidater, de kan noget helt særligt. Men det betyder også, at det kommer også til udtryk i CV'et. Og det kommer også nogle gange til udtryk i CV'et på en anden måde, end man forventer. For eksempel, som vi har været inde på før, kan mange personer, den stejle læringskode gør, at man ligesom hurtigere løber tør for udfordringer i jobbet. Det kan have den konsekvens, at man tidligere kigger sig om efter nye udfordringer. Dermed kan højt begavede kandidater rigtig tit have et CV, der ligesom har mange kortere ansættelser. I hvert fald ikke ansættelser, der er på de 5 eller 10 år, som man nogle gange ønsker sig, men måske ansættelser, der er på 2 eller 3 år i gang. Så det er så der, hvor de begynder at se sig om efter nye udfordringer, eller det kan også være der, hvor de kan være heldige at være havnet i en virksomhed, hvor virksomheden har mulighed for at give nye udfordringer, og de dermed kan vokse i jobbet, hvor de er. Det, der så nogle gange sker, det er, at personen får nogle andre opgaver, kan gå over i en anden afdeling og hjælpe lidt til, og at jobbet ligesom udvikler sig, uden at titlen udvikler sig, eller uden at stillingsbeskrivelsen udvikler sig. Det betyder, at når den her person skal søge videre i et nyt job, så vil personen typisk søge hen der, hvor de er, kan man sige, fagligt og erfaringsmæssigt,
men de vil have en titel, og de vil have en stillingsbeskrivelse, som ikke matcher det job, de søger, og som de egentlig er kvalificeret til. Man kan sige, at de ikke har papir på deres kvalifikationer. Det er en anden udfordring, man også kan se i de her ansøgninger. Så er der personer, der har huller i CV'et af højt begavede personer. Det, der er vigtigt at vide for personer, der har huller i CV'et, det er, som vi talte om med kortet over det her vejnet, det er, at ja, man kan godt ruste fagligt. Altså hvis man har været væk fra sit fag længe, så kan man selvfølgelig godt ikke være up to date, eller man kan også godt være rustet lidt, eller have glemt noget af det, man har lært, eller i hvert fald lige skal hente det frem for hukommelsen. Altså det her med, at de veje, man kører på, er de veje, der ligesom styrkes, og de veje, man ikke kører på, de ligger lidt mere stille hen. Men samtidig skal man være opmærksom på, at det er jo stadigvæk det finmaskede vejnet, personen kører på, om man så må sige. Intelligensen er intakt. Det kan godt være, at den faglige viden er lidt rusten, men personen er stadigvæk kognitivt på præcis samme niveau, som personen var, før personen holdt pause fra arbejdsmarkedet. Det betyder også, at personen ret hurtigt igen vil kunne komme op på niveau. Altså man kan simpelthen ikke... Der er nogle gange nogen, der siger, at min hjerne visner, hvis de over en længere periode ikke bliver udfordret. Men det gør den altså ikke. Hjernen visner ikke. Det kan godt være, at der er nogen færdselsårer visner måske lidt, men til gengæld er der andre, der blomstrer. Så er der nogle personer, der vælger fuldstændig at skifte karriere. Det kan faktisk se lidt vildt ud nogle gange på et CV. Det kan være en person, der er startet som folkeskolelærer og pludselig er programmør, altså IT-programmør. Det er igen den stejle læringskurve, det er igen den her med den kapacitet, man har til at lære. Hvis man ligesom gennem en årrække har været ude i et fags hjørner på alle mulige forskellige måder, så er der bare nogle personer, der tænker, jeg har brug for at prøve noget helt andet. Når man har den her kapacitet til at lære så meget og så meget forskelligt, så er der rigtig mange, der på et eller andet tidspunkt i deres liv tænker, det er jo ikke plads, at jeg kun skal følge én vej. Ja, der er også mange andre ting, der er spændende. Nu prøver jeg noget andet. Så det kan simpelthen være helt normalt i de her CV'er. Ja, og som I kan høre på mig, så tænker jeg, at CV'er bør fylde meget mindre i sådan i sådan et rekrutteringsforløb. Og det ved jeg godt, at det kan godt lyde lidt angstprovokerende og stride imod alt, hvad mange af jer har lært om, hvordan er det nu, vi får den bedste kandidat til jobbet. Hvis du skifter Leo. Ja, det er næsten synd, at ikke Niklas med, fordi han kan jo blive decideret arg over vores brug af CV'er. Og CV'er, og lige for at tage sådan et tydeligt standpunkt, CV'er er relativt nytteløst. Det har meget, meget lidt at sige. Erfaring er en relativt dårlig predictor for succes i stort set alle jobs. Så der er alle mulige andre ting her i verden, der er væsentligt vigtigere end den pseudo-information, man får tilgængelig i et CV. Og så er CV'er bare en massiv kilde til bias. Det trykker på alle de forkerte knapper oven i hovedet. Hvad enten vi ved eller ej. Den information skal simpelthen ikke stilles os til rådighed før senere i processen. Ellers har vi screenet alle dem fra, som altid bliver screenet fra. Så det var lige Niklas' stemme via mig, der kom på banen der. Og han har ret. Så tilbage til dig, Pia. Ja, hvis du skifter, så du har skiftet der. Ja, så det er i virkeligheden for at vise, hvad vi har været igennem i dag. Og for ligesom, at når du sidder og tænker, skal jeg prøve det her med at tage en anden vej ind i min rekruttering, og du bliver en lille smule utryg ved at ikke være så fokuseret på CV, så husk på de her ting, fordi der er så mange andre gode måder ligesom at vide, om en person vil præstere godt i et job. Og endelig række ud, altså hvis der er nogen, der er interesseret i at arbejde videre med det her med høj intelligens og IQ-test og så videre, I skal endelig række ud, jeg hjælper selvfølgelig rigtig gerne. Jeg tænker, at vi måske er klar til nogle spørgsmål.